gæsten i denne uges profil kan noget med fødderne, som meget få af os kan. Han er 27 år, han bor i udlandet, har været i fængsel, og så er han god til det, man kalder at komme i mediernes søgelys. Han er dansk fodbolds uartige dreng, siger han selv. Velkommen til ugens profil. Jan Mølby, den ene dag, der kan man læse i avisen, at nu skal du til Barcelona, og du er blevet solgt fra Liverpool til Barcelona. Og så sent i aftes, der kom der besked om, at det skal du slet ikke alligevel. Hvilken klub er du egentlig medlem af lige nu? Ved du det selv? Ja, altså jeg har været medlem af Barcelona, ved at tro, lørdag og søndag og mandag, ikke? Også indtil der blev holdt pressemøde i Barcelona i går aftes for at sige, at aftalen var gået i vasken, ikke? Og så forhandlingerne mellem Liverpool og Barcelona var brudt sammen. Selvom da jeg rejste fra Liverpool i lørdags, var der kommet bankgaranti for Barcelona, og pengene ville være der mandag, men det gik så åbenbart i vasken i den sidste øjeblik, ikke? Også, så ja, på torsdag efter landskampen måtte jeg tage tilbage til Liverpool. Hvordan har du det med det? Det er lidt skuffende, ikke? Også, der har været mange problemer med forhandlingerne undervejs. Der har aldrig været problemer mellem Liverpool og mig og Barcelona og mig. Vi er rimelig blevet enige rimelig hurtigt, ikke? Men problemerne har været med hvordan Barcelona skulle betale Liverpool. Og det er da helt sikkert, at Liverpool vil have pengene så hurtigt som muligt, fordi de skulle ud og købe en kvalificeret afløser for mig. Og det har Barcelona så ikke været indstillet på at betale. De vil betale nogle forskellige rater, ikke? Og så det er klart, at hvis de så sælger mig efter 6 måneder, som der selvfølgelig også har været rygter frem om i pressen, at jeg kun skulle aflyse Koeman for en kortere periode, så vil det blive rimelig billigt for dem i den sidste ende, fordi så den klub, der så skal overtage, man skulle så betale de sidste penge til Liverpool. Ja, det der med livet som professionel fodboldspiller, det vil jeg meget gerne vende tilbage til senere i vores snak her. Lige landskampen, ikke? I morgen aften. Ja. Hvad er det for en kamp efter din opfattelse? Ja, det er en meget vigtig landskamp, ikke? Også, det er en af de vigtigste, Danmark har spillet i mange, mange år, ikke? Også, vi har fået en god start, en tilfredsstillende start på EM-turneringen. Vi har fået 3 point i 2 kampe, men jugoslaverne har haft travlt, ikke? Også, de har allerede vundet i Nordirland, og de har fået et flot resultat på hjemmebane mod Østrig, og det gør så, at det eneste, der kan accepteres i morgen aften, det er en sejr. Får I den? Det tror jeg helt sikkert på. Man prøver kun at kigge på de navne, vi har i vores truppe, ikke? Og så, hvis vi kan få det til at fungere, og alle spiller op til deres bedste, ikke? Og så skal der mere end et godt jugoslavisk hold til at stoppe os. Hvad er det, der skal til at fungere, hvis vi kan få det til at fungere, siger du? Det er selvfølgelig rigtigt nok, at vi har haft den her trup, ikke? Også i et par landskampe før og tidligere i år, ikke? Også, det har ikke rigtig fungeret. Ikke? Også, det er selvfølgelig noget med selvtillid, ikke? Også, men hvis man sådan kigger på, hvordan de forskellige spillere begynder at spille i deres klubber i Uland, så går det fremad. Ikke? Også Flemming og Brian har stor succes i deres tyske klubber, ikke? Også, og Michael gør det godt nede i Barcelona, ikke? Også, og selv Kent og jeg har på begge to score i weekenden også, ikke? Også, og så vi kommer alle sammen hjem med masser af selvtillid. Nu gælder det bare om at få det overført til vores landshold. Du er jo en aktuel person i den her uge på flere måder. Dels alt tumulten omkring Barcelona, Liverpool, hvor spiller du egentlig osv. Så er det selvfølgelig landskampen i morgen aften. Men så er der også bogen her, Jan Mølby på banen og på bænken hedder den. Den udkom for et par dage siden. I den der fortæller du om din karriere som fodboldspiller. Og den fortæller så blandt andet om, hvordan du startede i Kolding, hvordan du i 1982 kom til Ajax i Amsterdam, og hvordan du i 84 skiftede til Liverpool, og så kampene. Der er både glæder og skuffelser i den, ikke? Det er rigtigt, ja. Men dem er der jo i enhver persons liv, ikke også? Og man kan jo ikke kun skrive om glæderne, vel? Vi har ligesom prøvet ideen med bogen, ikke også? Det er og ligesom overstået kapitel der i 80'erne, ikke også? Jeg blev professionel fodboldspiller i Kolding i 81, ikke også? Og nu er vi så nået ind i 90'erne, og det er ligesom for mig et overstået kapitel, ikke også? Jeg var den vilde dreng i midt i 80'erne, ikke også? Og så kom ind i en masse problemer, og det føler jeg ligesom med, at jeg har fået en ny pige, ikke også? Vi ligesom har lagt det hele bagved os, og derfor skal der ske noget nyt, der skulle startes noget nyt, ikke også? En af de ting, der skulle startes, det var blandt andet en ny klub, ikke også? En ny tilværelse i Spanien. Det bliver så desværre ikke til noget, men derfor kan jeg jo godt tage tilbage til Liverpool, og så forhåbentlig blive fastmand, ikke? Om til at spille hver uge, og så komme tilbage på det danske land, eller være frem i rampelyset igen. Ikke? Og så, det er så grunden til, at vi har skrevet den bog, ikke? Og så vi har prøvet at være så ærlige som muligt i den bog, ikke? Og så det tror jeg også, det fremgår af mange af de ting, der når du siger i bogen. Når du siger vi, så mener du journalisten Svend Nielsen og så dig. Hvem er det egentlig, der har skrevet bogen? Er det Jan Mølby, eller er det Svend Nielsen? Ja, altså, Svend har selvfølgelig formuleret det forskellige, ikke også, men altså, vi har arbejdet hårdt i 14 dage, ikke også, for vi hver dag har set os snakket, ikke også, vi har forsøgt ligesom at det skulle være mig, der skulle skrive det, ikke også, men det er klart, jeg kan ikke se at skrive 100 sider, så dygtig er jeg ikke til journalistik, så han har gjort det, ikke også, men altså, det er mine ord, det er mine tanker, ikke også, der ligesom går igennem i bogen.
Hvis nu tager bogen sådan helt overordnet, så indeholder den meget selvransagelse. Du gør ligesom op med dit liv, ikke? Du gør op med både glæderne og sorgerne. Men den selvransagelse, hvor dybt stikker den egentlig altså? Fordi i aviserne i dag kan man samtidig læse om Jan Mølby, der efterlader en større sum kontante penge i sin lejlighed, som der så er nogen, der er løbet med. Det er selvfølgelig rigtigt nok. Er der stadigvæk lidt rod i det? Nej, det er der ikke. Altså, grunden til, at jeg havde en større sum penge i min lejlighed, også var, at som også er bekendt, ikke? Også, jeg er lidt af en spillefugl, ikke? Også, og jeg havde haft lidt held med hesten de sidste par dage, ikke? Også, og der var ikke tid til at komme i banken, og jeg skulle alligevel til Danmark og Spanien. Ikke? Også, og så gemte jeg den inde i mit klædeskab. Ikke? Også, og det var et dårligt sted. Det har vist sig så at sige, ikke? Også, ikke at være så heldig, ikke? Også, men altså, man føler trods alt, at hvad man har i sin lejlighed er forholdsvis sikker. Ikke? Også, men det har ikke været tilfældet den her gang. Det med selvransagelsen, det kører jo også sådan på... For eksempel dit fængselsophold, ikke? Ja, det er rigtigt. Ja. Der taler du om, at det har du lært meget af, det har modnet dig meget. Det at være i fængsel, det er jo ikke noget at være stolt over, vel? Som jeg sagde før, ikke? Også, jeg har haft nogle problemer midt i 80'erne, hvor jeg var involveret i nogle problemer, ikke? Også, man kan køre for hurtigt, ikke? Også, og man kan få fartbøder, og man har også været involveret i slagsmål og sådan noget, ikke? Også, men altså, det er sådan nogle ting, man glemmer to dage senere, ikke også? Men så lige pludselig en dag, så når det så langt, at man skal i fængsel, ikke? Og så tænker man, at det ikke holder op. Hvordan nåede du egentlig så langt? Ja, hvor langt nåede jeg så langt, ikke også? Altså, politiet følger det på det tidspunkt, ikke også? At det, jeg havde gjort, det var så alvorligt, ikke også? At den bedste måde at give mig en lærestreg på, det var at sende mig i fængsel, ikke også? Man må nok se i øjnene, at jeg fik også en lærestreg, ikke også? Og de sidste 2,5 år har der ikke været nogen problemer med mig uden for banen. Og jeg har ligesom forsøgt at holde en lav profil, ikke også? Ja, det var jeg simpelthen nødt til, ikke også, fordi at... Du stak af for politiet? Ja, det var sådan lidt af en paniksituation, ikke også, hvor jeg kørte fra politiet, ikke også, det viste sig selvfølgelig bagefter, at det var en dum ting at gøre, ikke også, men jeg følte ligesom, hvis jeg havde sagt A, så var jeg også nødt til at sige B, ikke også, jeg kunne ikke køre 2 km ned ad gaden, og så stoppe, og så forsøge at bortforklare den, vel, så derfor valgte jeg ligesom at gøre det færdigt, ikke også, og så bagefter, så måtte jeg så desværre tage straffen, ja. Hvordan var det at sidde i fængsel? Hvordan var det for dig? Nu har jeg snakket med folk i Danmark, som har været i fængsel, ikke også? Og der er jo forskel, ikke også? Okay, jeg fik 3 uger i det, man kalder et åbent fængsel, ikke også? Og det vil jeg tro, det er ligesom at være i hæren, ikke også? Hvor man har et job, og man gør forskellige ting, ikke? Men så de sidste 3 uger, der var jeg på sådan en lukket fængsel, ikke også? Og der var alle mulige mærkelige kriminelle derinde, ikke også? Og det var ikke sjovt, og det var noget med at være låst inde i min celle i 23 timer, og jeg havde enkelt celle, ikke også? Så det var nogle lange 22 dage, men det lærte man også en hel del af. Hvad lærte du af det? At jeg aldrig skulle komme tilbage. Hvorfor var det så slemt? Altså, var det det at være berøvet sin frihed, eller hvad var det? Nej, altså man skal jo huske på, ikke også, altså, jeg er en offentlig person, ikke også, og det er sådan set lige meget, hvor man er, om jeg er i Danmark eller England, ikke også, så ved folk, hvem man er, ikke også, og man får ligesom et skilt på ryggen, der siger, ved du hvad, han har været i fængsel, ikke også. Okay, folk snakker ikke så meget om det, at jeg har været i slagsmål, eller man har lavet problemer, når man har været fuldvældt, men altså det, man har været i fængsel, ikke også, så det kommer til at være sådan en plet på mit navn resten af livet, ikke? Også, og også min familie, ikke? Også, det er ikke nemt for dem. Mens jeg sad derinde de 6,5 uger, ikke? Også, der skulle de selvfølgelig stadigvæk læse alt, hvad der stod i aviserne. Ikke? Også, der må jeg sige, at der er mange, specielt nogle danske journalister, der har været hårde ved mig. Ikke? Også, det tager også over på min familie. Ikke? Også, og det er ikke alle i min familie, der har lige så stærk psyke som jeg. Så det tog i hvert fald meget hårdt på mine forældre, og mine forældre er heller ikke unge længere. Så det har ikke været nemt for dem. Hvad var det værste, du oplevede under fængselsopholdet? Der var nogle problemer inde i blandt på det åbne fængsel, ikke også, for det er vel kendt i Liverpool eller i England, ikke også, at Manchester og Liverpool folk kan ikke sammen, eller så når der så kommer sådan et par Manchester folk, ikke også, og de ser der er en fodboldspiller for Liverpool, så vil de gerne have lidt sjovere igen og lave nogle problemer, ikke også. Der var nogle gange, hvor vi over og træne, ikke, over i gymnastiksalen, de prøver at lave lidt problemer, ikke også, men der var der så heldigvis så mange fra Liverpool, at de kunne ordne det for mig, ikke? Jo, men tænker på det lukkede fængsel, altså du siger, at du er en offentlig person, og det vil sige, at du faktisk havde det hårdere end almindelige indsatte i det fængsel, ikke? Ja, altså der var nogle specielle regler i det lukkede fængsel, ikke også, blandt andet, at jeg ikke måtte blande mig med de andre indsatte, ikke også, på grund af sikkerhedsmæssige årsager, ikke også. Det gjorde så, at jeg havde mine 23 timer i cellen, ikke også, og så var der lidt tid til at gå på toilet og vaske om morgenen, ikke også, men ellers så havde jeg ikke nogen frihed, og efter kan jeg da godt se, at det er meget fornuftigt, ikke også, at man ikke løber rundt mellem, der var folk inden for mor og forskellige ting, ikke også. Så slemt var det, jeg havde gjort selvfølgelig, ikke, men altså, det var på grund af sikkerhedsmæssige årsager, at man ligesom satte mig op i en celle, ikke også, der skal du så være i, som jeg sagde før, 22 dage, ikke? Nu startede jeg med at sige, at du har kaldt dig selv for den uartige dreng i dansk fodbold. Er det slut med at være den uartige dreng? Ja, det er det helt sikkert, ikke også.
Ja, 27 nu, ikke også? Jeg har set frem til en 3 eller 4 sæsoner i Barcelona, ikke også? Men det bliver så ikke til noget. Men jeg vil ligesom gerne... Ved du det helt sikkert, at det ikke bliver til noget? Altså, man skal gøre meget for penge, ikke også? Penge var også en af grunden til, at jeg gerne vil til Barcelona, ikke også? Men man skal ikke gøre sig selv til grin over penge. Og hvis Barcelona kommer tilbage og siger, okay, vi har tænkt lidt over det, vi vil gerne have dig igen, ikke også? Så min dør er desværre lukket, ikke også? Jeg vil ikke komme derned, efter de en gang allerede på pressemøde har sagt, at det ikke bliver til noget. Det er for mit vedkommende, at den historie, den er forbi. Jeg vil godt tilbage til det med den uartige dreng. Ja, det er slut. Det får du lov til. Ja, det er det helt sikkert, ikke også? Altså, 27 år, ikke også? Jeg må være gammel og fornuftig nok til at ligesom indse, at de dage, de er forbi, ikke også? Nu skal vi koncentrere os om at spille fodbold, ikke også? Jeg mener selv... at jeg har nogle kvaliteter, ikke også, som gør, at jeg er god nok til at spille for Liverpool, i hvert fald i det her øjeblik, ikke også, og være god nok til at være fast mand på det danske landshold, ikke også. Og jeg holder selvfølgelig fingrene krydset for, at hvis jeg kan undgå skader, ikke også, i de næste 3 eller 4 sæsoner, skal man blive min bedste. Så folk også siger, okay, han har været i fængsel, men han er så stadigvæk en god fodboldspiller, ikke også, og det er det vigtigste for mig. Du har siddet meget på bænken i de sidste par år, altså du har været reserve. Det vil sige, at jeg sidder på bænken, ikke? Hvordan har du det med det? Altså, det kan man jo næsten ikke psykisk klare, kan man det? Nej, det er svært, ikke også? Jeg er indimellem sådan blevet brugt i 3 eller 4 kampe, ikke også? Så enten er jeg blevet skadet, eller så er jeg røget ud i mørket igen, ikke også? Som du siger, 3 år har jeg næsten været sådan en super reserve, ikke også? Og det er aldrig nemt, fordi man vil selvfølgelig gerne spille, ikke? Og så du får 5 eller 10 minutter hver uge. Det er ikke tilfredsstillende, når man løber og spiller på anden hold, ikke også? Det kan man heller ikke rigtig sådan gejle sig selv op til. Det bliver aldrig til det helt store. Men altså, det føler jeg, og det håber jeg selvfølgelig, at alt det der, det er historie, ikke også? Det er noget, der er sket, ikke også? Det kommer ikke til at ske for mig mere. Og jeg skal tage tilbage til Liverpool, ikke også? Jeg har spillet de sidste par kampe heldigvis i Liverpool, ikke også? Og jeg tror også, at når jeg kommer tilbage på lørdag, vi skal spille, så er jeg med igen, ikke? Og så er det op til mig, ikke? Og så spille så godt, at når de forskellige spillere kommer tilbage fra skade, så må de altså... overtage min chance på bænken, ikke? Og så må de vente til jeg begynder at spille dårligt igen. Hvad det forhåbentlig først bliver, når jeg er et par 30. Men sker det ikke det, at når man sidder på bænken, altså når man er reserve, så bliver man dårligere, end man i virkeligheden er? Jo, det er da helt sikkert, ikke? Også, du kan træne, og du kan løbe rundt lige så meget, du vil til træning, ikke? Også, men altså, den eneste måde at komme 100% i form, det er ved at spille kampen, ikke? Også, og det er helt sikkert, når man spiller på anden hold, og nogle gange træner man også med anden, og så taber du lidt af interessen, du taber lidt af gejsten, ikke? Og det har også været mit tilfælde, ikke? Også, jeg har altid haft den indstilling, at jeg træner måske ikke så hårdt som alle andre, men når jeg kommer ud på banen og skal spille 90 minutter, så går jeg til den, ikke? Og selv lidt af den lyst har man tabt, ikke? Også fordi man går rundt, ikke? Også der sidder 200 mennesker op på tilskuerpladserne i sådan en andenholdskamp, ikke? Også man er vant til 40.000 både på Anfield Road, ikke? Også, og i Idrætsparken, ikke? Også, så det har aldrig været ideelt. Og det har så gjort, ikke? Også at det har været lidt svært sådan at rive sig selv op ved hårene, ikke? Også, men altså... Nu har jeg fået lov til at spille de sidste par kampe, og jeg føler ikke, det er ikke noget problem, jeg har. Hvis jeg kan få lov til at spille, og der er mange mennesker, der er knald på, ikke? Og så er min gejst også stadigvæk. Men hvis jeg om 2 uger skal spille på anden hold igen, så kan jeg lige så godt smide håndklæde ind og sige, det gider jeg altså ikke det her. Hvor længe gider du så at være med, altså hvis det bliver ved med at gå sådan op og ned, altså som det har gjort i de senere år? Ja, ikke ret lang tid, vel altså. Da jeg tog afsked med Kenny Douglas, så spurgte han, hvorfor jeg rejste, ikke? Og så det forklarede jeg ham så, at han kunne ikke garantere mig, og det er jeg også klar over, det kan du ikke gøre i nogen som helst. Du kan ikke blive garanteret en stamplads på et hold. Men jeg sagde, jeg vil gerne frem til den situation, hvor jeg kan tælle mig at have en dårlig kamp. Og det har jeg ikke haft de sidste 3 år, der er jeg klar over, hvis jeg har spillet 3 eller 4 kampe. Hvis jeg ikke spiller godt i alle 4, så er jeg væk. Så er jeg ude af holdet igen. Ikke også? Jeg sagde, hvis jeg kunne komme frem til den situation, hvor jeg kan tælle mig at have 1, måske 2 dårlige kampe, ikke? Og så stadigvæk være menneskegang, så vil jeg være godt tilfreds. Ikke også? Det mener jeg, det er en tilfredsstillende situation. Det kan han selvfølgelig ikke garantere mig, så sagde han, det er en af grunden til, at jeg rejser, ikke også? Nu kommer jeg så tilbage til Liverpool, ikke? Og så må vi så kigge på situationen. Hvad sker der, når du kommer tilbage på torsdag? Det ved jeg ikke. De står sikkert alle sammen med åben mund og på løber, ikke? Og så kigger, hvad vil han her tilbage? Jamen, vi har jo solgt en gang, ikke også? Men altså, vi må ligesom, vi må i gang en gang til, ikke også? Det kan også måske være, at det er måske lige er det lift, man mangler, ikke også? Nu tager jeg tilbage, ikke også? Det er vigtigt for mig at vise alle mennesker, at det der er sket med Barcelona, det er selvfølgelig skuffende, ikke? Men det må ikke påvirke mig. Jeg skal stadigvæk spille godt, hvis jeg får lov til at spille på onsdag, ikke? Og jeg skal tilbage til Liverpool og stadigvæk vise, at jeg er god nok, og at det var berettiget, at Barcelona var interesseret i mig. Men den der handel med fodboldspillere, altså for mig at se, altså, som ser det udefra, altså, så ligner det nærmest slavehandel.
Det er så slemt, synes jeg ikke, det er. Hvis jeg havde sagt nej, jeg ikke havde set det i Barcelona, så er han aldrig blevet til noget. Så kan Liverpool og Barcelona jo snakke lige så langt, som de vil. Ikke? Også. Hvis spillerne ikke er interesseret, så bliver det ikke til noget. Men i det tilfælde her, der var spillerne interesseret, ikke? Også, og jeg var meget interesseret. Og derfor så optog Liverpool og Barcelona nogle forhandlinger, som de blev enige om torsdag, ikke? Og så er jeg igen blevet enige om mandag. Ikke? Når du gerne vil skifte, så er det vel også penge, ikke? Det er helt sikkert, ikke? Også, det er jo ikke nogen... Det er ikke nogen hemmelighed, ikke? Også de betaler mange penge dernede. Det er nærmest en offentlig hemmelighed, at du fordoble din løn, ja, eller tredoble den. Det er rigtigt. Der var mange penge, ikke? Også, og det er da helt sikkert, at min bank er selvfølgelig nok også lidt kære af det. Ikke? Også, de er også frem til mange penge. Ikke? Også, men, det kommer ikke, men det kan være, der kommer noget andet. Ikke? Også, det ved man ikke. Man må ligesom prøve at se lidt optimistisk på det hele. Hvad for et forhold har du egentlig til penge? Jeg tænker på, at du er 27 år gammel. Du skrev din første professionelle kontrakt i 1982. Der har du så været 19 år. Og allerede dengang var det jo næsten sådan, at når man skrev under på sin første spillerkontrakt, at så blev man millionær. Ja. Det må jo give et mystisk forhold til penge. Det er rigtigt nok. Det var også tilfældet i min situation. Ikke? Også, da jeg skrev med Ajax, ikke? Også, der fik jeg mere end 1 million. Ikke? Også, og det kan da godt blive lidt af et problem, ikke? Også, ja. Hvis man ikke ligesom... har nogle dygtige rådgiver, ikke også? Men jeg følte på det tidspunkt, at de folk, der hjalp mig, ikke også? De var rimelig fornuftige, ikke også? Og derfor allerede på det tidspunkt, blev mange af mine penge taget fra mig, ikke? For at blive sat i papir og forskellige ting, ikke også? Og det har ligesom været proceduren hele vejen igennem, ikke også? Så mange procent af min løn, ikke også? Dem ser jeg ikke, men de andre, jeg ser, dem kan jeg bruge til, hvad jeg vil, ikke også? Og i mit tilfælde har jeg mange gange brugt dem på hurtige biler, ikke også? Og de senere på lidt spil og nogle forskellige ting, ikke også? Men folk må jo ikke glemme, at selvom man måske bruger mange penge, ikke? Og så bruger der også penge væk, ikke? Som man aldrig får lov til at se. Ikke? Og så det er dem, der skal garantere, at når jeg er måske 4-35 år holder op med at spille fodbold, så er der penge nok til, at jeg i hvert fald ikke skal ud og arbejde. Det der med pengene, er det også årsagen til, at du i perioder har haft nogle venner, som måske ikke var helt så gode venner, som du selv troede? Nej, det tror jeg ikke. Mit største problem har nok været, ikke? Også, at jeg stod op på for mange mennesker. Ikke? Er det godtroen? Ja, det kan man godt sige. Ikke? Også, indtil sådan, at folk de skuffer mig, ikke? Også folk de ikke holder deres ord, så er jeg meget godtroen. Ikke? Også, jeg vil gerne tro det bedste om alle mulige mennesker. Ikke? Også, nogle gange har det så vist sig at være forkert. Ikke? Også, men altså, i min situation er det jo ikke nødvendigt for mig at gå rundt og købe venner. Jeg føler heller ikke, at jeg bruger mange penge på mine venner. Så det tror jeg ikke, det er derfor, de har været rundt omkring mig. Vel? Men altså, det kan da godt være, at de måske har haft nogle bagtanker med at være der, ikke også? Men altså, hvis de skuffer mig, de... Du skriver her i bogen lidt om, at du har haft forkerte mennesker som venner. Det har jeg også helt sikkert, ikke også? Jeg har været inde i nogle forkerte kredse, ikke også? Men altså, det har måske også været noget at gøre med, at det, jeg gerne ville på det tidspunkt, måske var at have det sjovt og feste igen, ikke også? Der passer jeg måske meget godt ind i den gruppe, ikke også på det tidspunkt, ikke også? Men det kan jeg godt se, når jeg kigger tilbage nu. Det kan jeg altså ikke. Jeg er professionel fodboldspiller, ikke også? Det er ligesom det, man skal koncentrere sig om. Man skal ikke koncentrere sig om det, der sker efter kl. 10 hver aften. Du snakker meget om, at du godt kan lide at spille. Hvorfor kan du det? Ja, det ved jeg ikke. Altså, det er sådan en, hvad man kan sige, sådan en sygdom, jeg har, ikke også? Det er meget svært for mig ikke. Ja, det er meget svært for mig ikke at spille, ikke også? Jeg kan ikke køre forbi en bookmaker over England, uden jeg lige skal ind og kigge, vel? Men altså, jeg føler stadigvæk, at jeg kan styre det, ikke også? Hvis det skulle være, ikke? Og så tror jeg godt, jeg kan holde op. Men altså, hvis man har nogle penge i lommen, ikke? Og så man siger, okay, dem her, dem vil jeg tabe, ikke? Også hvis man bare ikke lader være med at vede på kredit, ikke? Og så kan man sådan holde det rimelig under kontrol. Vinder du? Sådan i dagligdagen, så går man lidt og vinder og lidt og taber, ikke? Også, men altså, jeg har været heldig med nogle store vedemål, der sådan ligesom er kommet min vej, ikke? Og så det gør så, at jeg i hvert fald er på plussiden hos bookmakerne. Det der med at gamble, ikke? Og være spiller, hænger det sammen med det at være professionel fodboldspiller, altså sportsmand på topplan? Det hænger nok meget sammen med England, ikke? Ja. Bookmaker i England, alle vores spillere, de spiller på en eller anden form, ikke? Også, okay, vi er nogen, der spiller lidt mere end andre, ikke? Også, men alle englænder kan godt lide et vedemål, ikke? Også, det er sjældent, man spiller billard eller dart, uden at man enten spiller for et par pund eller en anden omgang, ikke? Også, der skal spilles hele tiden, ikke? Også, det har jeg ligesom taget til mig, ikke? Også, det er så gået fra at spille billard og dart om lidt penge, ikke? Også, så er det så over i bookmakerne, ikke? Også, man siger om dig, at du er blevet mere engelsk end englænderne. Ja, det er rigtigt, ikke også? Men jeg har også fundet mig godt tilpas over i England, ikke også? Jeg kan godt lide den måde, de lever på, ikke også? Alle de traditioner, de har, ikke også? Det er charmerende i sig selv.
Hvad nu med landsholdet? Altså, imens vi sender det her, der ved vi jo rent faktisk ikke, om du er på landsholdet i morgen aften. Nej, det er rigtigt, og det gør jeg selvfølgelig heller ikke selv. Rikard har de seneste par kampe, har han haft sit hold, ikke? Også, de har gjort det godt, og de har vundet 4-1 over Færøerne, for du har gjort over i Nordland, ikke? Også, det er da helt sikkert, at hvis han skal have mig ind, så skal han selvfølgelig sætte en eller to af, ikke? Også, det er selvfølgelig aldrig lige nemt, så det er op til ham, ikke? Også, jeg holder fingrene og krydser, at han kan finde en plads til mig på holdet, men hvis ikke, så er det endnu en skuffelse, ikke? Jan, det er jo ikke selvtilliden, der fejler noget. Hvis du nu tager din bog her på banen, og så slår op på side 113, så skriver du, da Michael Laudrup er på alder med mig, 27, danner vi sammen med John Sivebæk og Jan Heinze en rutineret og erfaren kvartet, Richard Møller kan bygge landsholdet op om. Ja. Er det ikke lidt sådan, nogen vil måske sige, selvovervurderende? Nej, det synes jeg ikke. Som jeg sagde også før, vi har prøvet at være så realistiske og ærlige med den bog, ikke også? Og jeg mener, at den kvartet, jeg har nævnt der, ikke? Også, vi alle sammen har kvaliteter, og vi alle sammen er gode nok til, at man kan bygge noget op omkring os. Og det mener jeg, det er det, man har brug for på det danske landshold, at man ligesom kan få nogle ledere, ikke? Også nogle samlingspunkter. Ikke? Også, og det mener jeg, at det er realistisk at sige, det skal være os fire. Til slut i bogen, for ligesom sådan at sætte trumf på, ikke? Så skriver du, jeg ved, hvad jeg vil med mit liv. Hvad vil du? Jeg vil gerne være succesrig fuld, ikke? Også, jeg vil, i de sidste måske 6 eller 7 år har tilbage i en karriere, ikke? Også, der vil jeg opnå en masse, ikke? Også, og jeg vil gerne blive husket som en af de bedre fodboldspillere, der har været i Danmark, ikke? Også, og det mener jeg stadigvæk selv, jeg har kvaliteter til, ikke? Og så vil jeg selvfølgelig holde mig selv ud af medierne i negativ henseende, ikke? Også, jeg skal ikke på forsiden, fordi jeg har kørt for hurtigt, eller fordi jeg har slået nogle folk ned, eller fordi jeg har været på bøssebar. Jeg skal på forsiden, når jeg laver mål, og når jeg spiller gode kampe, ikke? Også, det kan jeg også love folk, og sådan bliver det i fremtiden. Men du vil på forsiden? Selvfølgelig vil jeg gerne på forsiden. Det er altid sjovt, ikke? Også, al omtale er godt for ens person, ikke? Også, men det er da klart, at positiv omtale er bedre end den negative, ikke? Også, hvis jeg får omtale i fremtiden, så bliver det positivt. Jan Mølby, nu har du været på forsiden her i TV2 Lorge i næsten en halv times tid. Tak skal du have for det. Lidt senere her på TV2, der kan de se mere om landsholdets forberedelser. Det var slut på ugens profil for denne gang. Vi er tilbage på tirsdag.